Hej og velkommen til Wargaming Red Dragon, og den her gang skal jeg sjovt nok være Danmark. Og det ved jeg faktisk ikke, hvordan det kommer til at gå, fordi de enheder, de har, skråstreg, vi har i det her spil, det er altså ikke særlig godt. Så det bliver lidt tvivlsomt, hvordan det kommer til at gå, men vores luftværn, det er rigtig godt. Det er der ingen tvivl om, at det bliver brugt rigtig, rigtig meget. Og udnytte det også mod jordmål. Fordi vi ikke er så stærke igen, har jeg valgt nogle stadigvæk very hard fjender, men et nemt dæk, altså nogle relativt nemme enheder. Men lad os gå i gang, og jeg håber, jeg starter i den rigtige ende af banen. Ah! Selvfølgelig ikke. Nå, men dem må vi tage der bare så. Det er der ikke så meget ved. Jeg har lidt håb på, at jeg var oppe i den anden ende, så bruger alt det skov her. Men nej da. Sådan, og... Så skal vi have noget... Jeg tager lige 4x arti. Det kommer vi til at bruge. Også for 4x mater også. Så har vi noget mod deres mortere og deres arti. Og vi skal have noget luftværn ind her. Det her det er langtrækkende tungt luftværn. Og så kan du se, at vi har en luftværnsenhed yderst til venstre. Det hedder Automatic. Seriøst kraftig og effektiv luftværn. Den bliver jeg glad for. Den koster jordmål. Lette kampvogne og lette pansrede køretøjer uden problemer. Så den blev vi glade for. Og desværre vores kampvogne de er ikke så stærke, så der er det bare med at få overvældende antal. Håber bare ikke, at fjenden har samme holdning til tingene. Det har de nok. Herover der vil vi... Der er 2x luftværn derhenne. Jeg tror faktisk, at... To gange rækkegrupper, der skal flyve ud på flankerne og frem. Og vi skal have en række helikopter herover. En i hver side. Her har vi køretøjer. Vi har pansret maskinkanon. Jeg starter bare her, så må vi se, hvordan det kommer til at gå. I skal helt herud. Derovre sidder af. Og I skal helt herud. Derovre sidder af. Sidder af. Ja. Derhen. Panseret skal herop sammen med luftværnen. Panseret lige kan lige så godt køre herhen. Køre herop, yes. I er klar til at skyde. Har du brug for ekstra ildkraft? Gruppe 9 og gruppe 0. Egentlig har nogle kampvogne herover. Skal jeg nå række herover også? Nu bliver lige helikopteren her. Kan jeg vide, at man skal fyre nogle dragoner derover? Hvorfor deres pansermandsvåben så ringe? Så tager vi 4x ildstøttegrupper. Og nu skal vi også have herover. Der er så med 2 luftværn. Og ja, der er mange forsyningskøretøjer. Sådan. Rikke, frem med jer. Kommer der vel snart nogle af deres fly indover? Jeg skulle meget gerne lynhurtigt blive nakket af mine fly. Af mit luftværn, hedder det.
Der var et fly der i hvert fald. SU-27S. Derhen. Jeg sidder af. Så er der med det, der er indtil på der. Ja. Lidt panser, luftværn, helikopter. Tag lige 4 panser mere så. Se, altså det er fordelen ved at have nogle rimelig dårlige enheder. Det er, at du har eddermame med mange af dem. Sådan, der var first kill. Sådan, der røg den. Ah, ikke dem der. Til 64 BB1. De er eddermand med træls, det er de. Hvis noget flyver, sprænger vi det i luften. Hvorfor fornemmer jeg, at du er ved at bringe os i fare? Der er kommando. Tag vi lige morter til. Sådan. Ned igennem. Yes. Har du set noget? Luftværn, det er altså godt. Det er der ingen tvivl om. Ach. Okay, det er dør. 1, 2, 3, 4 kampvogne. Herovre. God flankerende skud derhen. Helikopter og nødkammer. Den er panik. Halv energi. Kom til at skyde stadigvæk. Nu skal jeg jo have flyene ind, og så se om jeg kan tage noget... nogle enheder. Der er nærpem der, mens de er fanget. Ah, de bliver nok nok af dem der. Prøv at se, om jeg kan søge ind her. Nå, de fik smidt i hvert fald. Dem der VTT-323, de er altså bare så latterlige til mig. For de har Strela IR, luft til luft, jord til luft, missil. T-80U. Oh my god. Sådan. T-80U døde. Det er det vigtigste. Selvom jeg er til derinde over. Forsyninger herindover, eller indtil. Var der nogen, der ringede efter en taxi? Var der nogen, der ringede efter en taxi? Nej, det var der eddermame. Vi skal have noget... Pansermandsmissil her. Altså virkelig, de der Leopard 1A5, de er altså virkelig ringe ud til 64'erne. Det er helt vildt. De dør bare som fluer jo. Og luftværnet også nu. Ammunition?
Vælg frem og tilbage nu her. Træls, jeg ikke har forsyning, så det går. Der er så ufattelig meget luft den der. Sådan. Nak dem nu, kom nu. For helvede. Det var det game. Du er fandme åndssvær. Vi lurer den her. Det er ikke kun lort, det er kun lort, det er kun lort. Nej, ikke det spil. Kom så. Ind med de enheder der, eller også vælg frem. Jeg ved med, at fjenden de plejer at køre ind, så venter de bare. Så I venter et kvarter og 20 minutter, så de får at køre ind. Og så nakke en. Og det er simpelthen så røvirriterende. Hvis så er de så dumme, de ikke engang kørt ind. Så frigør de fandme. Hold kæft, hvor er de dumme. Nå. Hvorfor kan de ikke se dem? Nå.
kom nu. Skyd nu, Arti. Det kan gøre bare at køre ind, sidde af, og så gå imod den. Hvem kan vi kontrollere? Ja? Kom nu. Kanonen er kontrolleret og klar. Ja, så vælger de ind her. Det kan jeg simpelthen ikke... Det har jeg ikke noget imod. Det bliver i hvert fald minimalt. Jeg skal have panser deroppe. Det er panser, jeg skal have op. Sådan det er T-34. Så de er stadigvæk køn og nakke. Fordi det er... Leopard, det der 5'eren, de er så ringe, og fordi T-34'en lige kan køre ind i røven på dem. Kom så op og tag den tunguske. Burtino. Så vil godt den skyde af derhen. Der er ikke rigtig noget, jeg kan gøre. Hvor blev lige beskudt fra? Sindssygt, hvor er der meget der. Jeg
Kom så. Ind og tag imod den næste bølge. Det værste er, det er sådan noget 15 enheder. Men alligevel så kommer der så mange, så de faktisk kan overvælde mine leoparder. Så bare havde toren, leopard toren, turde skyde på den længere afstand og mere slagkraftig. But no. Det er de åbenbart ikke valgt at give os Danmark. Bak. Kom væk derfra. Kom så. Der er et kæmpe tab her, mand. Sådan. Frigør tilbage. Åh. Automatik herop. Tak. Hov, der er det. Sådan. Hvor skal det leveres til? Så er vi på farten igen. Sådan. I er klar til at skyde. Puff. Puff. Så er de snart fyldt op. Sådan. Hvorfor de kom med så mange grupper spætsnads i den, i den samme enhed, det forstår jeg simpelthen ikke. Det er bare for en tvivl. Men det er godt for mig. Sådan, så vi lige søger frem. Skal vi genforsynes. Skal vi lige have en række helikopter op for at se, hvad de har, som kan hjælpe alle enhederne. Vi er
Sådan. Det er automatisk, det er altså et lækker våben. Man kan bekæmpe så mange mål. Mange forskellige mål. Varm. Åh, oh, hvad er det for en... om man laver den der er han. Hvor er det lækker med automatic, mand. Hvis noget flyver, sprænger vi det i luften. Har du noget til mig? Hej, vand. Er der nogen ordre? Sådan. Sindssygt så effektive de er. Så længe de bliver holdt forsynende, så skal de nok kunne tage en masse mål. Sætter vi lige en... Hvad var det? Pansværens raketenhed der, som kan tage dem her forhåbentlig. Hvis noget flyver, sprænger vi det. Kom så. Yes, you are dead. Lige en, hvis man tager en automatic herover. Sådan. Hvad er det for en? PTZ 9 120 mm, mand. Det er altså bare snyd. Mega snyd, mand. 160. Oh my god, nogle dyre fly, jeg har. Jamen, det er I vel. Sådan. Tunguska! Chemnitz, hvor nu jeg hørte det henfra. Koncentrationslejr over i Polen. Det synes jeg. Eller tager jeg fejl? Hvis noget flyver, sprænger vi det i luften. Åh, nå, det er sgu godt det derovre. Så vi kan nå at skyde noget artigt op. Vi bevæger os til en ny skudposition. Nej, ikke en skudposition. Og frigør rundt den hegn derop. Som det er luft til luft hegn, men har alligevel raketter og det der på sig. Og jeg skal have nogle forsyningskøretøj herned til dem her. Sådan. Åh, de fik den engang. Nice. Hvis vi kan få to leoparder heroppe,
Og der er en. Skal jeg virkelig lige have styr på den der Burattino, for den kan gøre alt til et helvede. Kom så. Bare søg frem. Kanonen er kontrolleret og klar. Sådan. Sådan. Så er det bare at vente på, at de kommer derhen. Så jeg herop. Og ind i det træ her. Der tror jeg, Burattinoen er. I hvert fald meget tæt på. Kanonen er kontrolleret og klar. Så længe det er de små helikopter, der kommer der, så vidt ved, så kan de ikke gøre noget mod mine leoparder. Så for mig er der ingen alarm der. Burde nok køre min automatik herop. Og så lige skal lige have nogle forsyningskøretøjer heroppe også. Og Tunguska der. Og ja, der kom mange helikopter nu. Jeg tænkte på, om jeg havde skudt nok. Sådan. Men Burattino, det var altså heroppe den var. Hey! Oh, det var Burattinoen! Sådan. Fedt, mand. Hvad nu, hvis jeg flyver herover? Nej, det gider jeg ikke. Kører herover med en opklaringskøretøj i stedet for. Vil mig 25, men jeg kan ikke gøre noget.
Lad nu være. Tak. 3 gange T80 U. Ej, men det er simpelthen foran svært, det der. Ej, for... Jeg skal have den automatic der igen. Eller ikke den kanalen. Sådan. Åh, der er meget der. Det går lige på en gang artig. Jeg er stærk nok til at forsvare mig, og det nogle gange i hvert fald, men jeg er bare ikke stærk nok til at bryde ud. Ellers gør jeg det bare forkert. Kom så. Snak de helikopter derovre. Hvad er det for en? Det er Tunguskan eller sådan noget. Vi kan bare søge lidt fremad her. Kanonen er kontrolleret. Den er fuld power. Fuld power. Intet at rapportere. Dem her, de skal frigøre. Sådan. Sådan. Du. Sådan. Sådan, tap den. Sådan. Lad være med at blive ramt. Yes. Sådan. Frigør. Godt. En inf eller T34. Transport
Sådan. Sådan, og den er så at fylde op. Den var da... De var også så tømt. Så skal jeg en ny enhed frem her. Og vi kan vist godt få en ny automatic heroppe at stå. Så er der pænt godt sikret her mod luft i hvert fald. Og mod lidt pansrede køretøjer. De gik ind i den bygning der, tror jeg. Jo større, jo bedre. Det gjorde de også. Bare søg stille og roligt frem. Pas på helikopteren derovre. Sådan. Kom nu. Hvis du skal nakke nogen, så nak kampvognen. Sådan. Ja tak. Du skal væk lige nu. Tag lige en gang bomber her. Yes. Sådan. Oh my god. Nå, jeg tror, at jeg fik den derhenne. Sådan. Er der nogen ordre? Er du sikker på, at det ikke er farligt? Hvis noget flyver, så fanger vi det i luften. Sådan. Først prioriterer det luftmål. Sådan. Sådan. God ildfordeling, god ildfordeling. Kom så. Yes. Ej, det var skønt. Herligt, herligt, herligt. Forsyning, I stopper der. Sådan. Det er ens enhed, så de kan godt gå sammen her. Jeg vidste, at vi ikke ville få lov til at slappe af særlig længe. Ude med sproget. Hvad koster de 65? Det er 130, så. Nå, jeg mistet mit fly, det er rigtigt. Hvads? Øv. Intet at rapportere. Den her automat, den skal lige have genforsynet. Den får vi dem der. Modtaget. Vi er på vej. Slutter. Hvad? Ah, her. Sådan. Skøde.
vand. Hvordan? Søg bare frem. Altså sjældent, du er så aggressiv med din luftværn, men hvorfor ikke? Sådan. Det er automatic, der det kan bare redde alt. Selv se mod T-80U kan den skyde. Så er det altså noget, man virkelig skal respektere. En god spider er en død spider. Kanonen er kontrolleret og klar. Pelser bare kampvognen, mand. Så er det altså bare i orden, når luftværnet står og pelser kampvognen. Der er han mod som venstre flankesikring. Vi er klar til at skyde. Okay, alt er genforsynet her. En tunguska, der vil egentlig gerne have styr på. Sådan. Kom så. Op og tag den. Kom så. Yes, og hvad er det der? Kom på. Crap, jeg har ikke noget hernede. Så ser vi en automatic op, det burde være rigeligt. Åh, hvad skyder de på? Der sker der ikke rigtig noget række her. Jeg har prøv lige et række køretøj deroppe. De kommer snart. Okay, de blev lige reddet. Kampvognen. Sådan. Så det her er bare ikke nogen chance. Det hedder engagerer mål. Sådan. Hvis den anden er der, så kan den anden gribe enheder på begge sider. Og ja, der er mange enheder der. Automatic frem. Så kan vi godt køre dig frem der til os. Kom så. Det går da godt nok lige der.
Vi skal have nogle forsyninger. Sådan. Vi er klar til at skyde. Vi kan lige så godt se frem. Os. Vi kører bare lige derhen til. Sådan. Infanteri. 4 gange dragoner. Ja. Vi er klar til at skyde. Gå derhen. I skjul. Skjul dækning. Eller skjul sløring. Det er det, det hedder. Fortsæt. Skifter. Det hedder ikke skifter. Det hedder skift. Der er et eller andet, der kan se min automatik, så er der garanteret nogle enheder i skoven derhenne. SU-27'er. Ah, mod rigehelikopteren. Ah! Og to SU-27'er for en rigehelikopter. Det er med en god byttehandel. Fordi de er to gange 155, det vil sige, de er mistet for 310. Og min rigehelikopter, den koster 45. Så det er rimelig godt. Og jeg har 11 mere af dem, som jeg kan bestille, plus dem, jeg har inde. Så det er faktisk mig, der lige vandt den kamp. Herned. Så jeg kan blive genforsynet. Hvorfor fornemmer jeg, at du er ved at bringe os i fare? Sådan. Hvorfor fornemmer jeg, at du er ved at bringe os i fare? Det var det. Forstået. Slutter. Det er ikke slutter. Sådan. Sådan. Kom så, dragon. Nu er vi lige napalm ind her. Det kan godt være flyt, det dør, men det er sgu ikke noget at være. Øj, der er lige pludselig meget mere der. Sådan! Mega godt. Hvis noget flyver, sprænger vi det i luften. Os. Kom så. Ja, ja. Jeg er så skide god til at fløjte, nynne, mumle. Okay. Au, det er godt. Og du sindssygt var der bare meget ind der, mand.
Kom så. Kom bombeflyen. Tak. Kom så. Sådan, der røg tre grupper i hvert fald. I rykker bare ind i byen anden. Sådan. Pop. Transportkorpset er klar til at møde alle behov. Fortsæt. Skib dig. Skynd jer derind, inden I bliver beskudt deroppefra. Sådan. 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Og så er det op mod dem der. Kom så. 3 mand, 5 mand, 6, 8, 9, 10, 12, 13. Sådan. Vi tæller, at de kommer med mere, bliver de slagtet. Sådan, mand. Og det er luftværn. Det kan ikke gøre en skid mod mine tropper her nu. Og kæft, man lige mister 60 mand. Og jeg mister 2. Sådan, jæger. Yeah. Sådan. Der er kommando. Kom så. Jeg leder med dem gode. Sådan. Ja, tak. Hvor skal du bruge os? Gennen er i sigte. Skyd! Kom så. For skide burtinoer. Jeg er lige med, at jeg mister fly, så længe jeg får den skide Burattino. Sådan. Jeg må jo an. Skyd nu! Hvorfor fornemmer jeg, at du virkelig ringer til far?
Sådan. I kan faktisk godt køre herop. Eller nærmere. Ja, derop til. Og så derhen. For! Ikke igen, mand. Kæft, hvor jeg havde de der tinoer der, mand. Simpelthen ødelægge en god dag. Vi skal ikke engang bombe derhen. Skal der bare noget panser herover? Hvorfor kan fanden se mig her? Og ja, der er meget luftmand derhen. Jeg bomber nogen på mig selv, det er ikke andet at gøre. Kører jeg op, og så den vej. Hvad i verden? Hvem har sagt, I skulle flytte jer? Lad nu være med at skyde på den, når der er nogen lige der. Hold kæft, du er en kraftig idiot, mand. Ja, så dø. Der er en kommando deroppe. Vi er klar til at skyde. Kom så. Øjne.
Hvis bare jeg kan tage deres hov, hvad det der er. En god spejder er en død spejder. Sådan. Fly ind og nak den. Sådan. Super. Er der nogen ordre? Ah, jo. Sådan. Spejderne er klar. Det er jo et ret stort område, det her. At finde kommandoen derinde, det bliver jeg ikke lige frem. Ja. Nemt. Intet at rapportere. Mangler lige 2 meter for at kunne nå eller et eller andet. Spejderne er klar. Så er der en computer overgivet. Nu løber vi lige op til jægerne her. Selvfølgelig. Det er fandme utroligt der. Var du sindssygt, hvor jeg hader de der Burtino der. Burtino, de er simpelthen bare første prioritet. De er noget så jammerligt træls. Ja, det er godt klar, det brænder. Hold så op med at brænde. Kanonen er kontrolleret og klar. Er der nogen ordre? Kom så. Sidder infanteri derovre herop, og så skal de den her vej, mens PMV'erne de kører herop. Hvad har de i de her 14-5'er på? Okay. Det gør jeg egentlig, ja. Er du sikker på, at det ikke er farligt? Kommando! Kom så! Yes! Hvad er det der? Deling er klar og parat. Herovre, der burde de gerne kunne nå. Sådan. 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 Den sidste kommando, den kan ikke være langt væk. Der
er ingen, der ved, hvad det er for en enhed. Den er bare fjendtlig, og så skyder man bare. Ja, det passer for sig ikke helt der. Men der bare på de række helikopter, der de opdager noget. Så har vi nemlig Fennec med 20 mm på. Kom så. Я весь внимание. Kom så, find den nu. Find den sidste kommando. Kom nu. Det er det mest irriterende, det er sådan, at man skal flyve rundt og så lede efter. Der! Sådan. Dum. Sådan. Kontrolliste gennemgået. Vi er klar. Sådan. Yes, 17.985 fik jeg. De fik 4.175. Det kan godt være vandt, men det ved man ikke nemt, og seriøst, hvor jeg havde mange tab. Så. Nå, jamen, det var det gang. Tak fordi du så med. Hej.